Vi var nok nogle stykker, der hoppede i stolen, da meddelelsen om, at man overvejer at nedlægge 5 af kommunens fodboldbaner, kom frem i lokalavisen. Det er måske pengemangel, der er grunden til dette drastiske skridt. Og det er det så ikke os, der har foreslået. De forslag, der er i høring lige nu, de er jo administrativt udarbejdet. Ja. Og vi har valgt at sende næsten ravl og krat i høring for at få reaktionerne tilbage, og så tager vi forhandlingen derefter om, hvad der så har gang på jord og hvad der ikke har. Ja. Men det er rigtigt, vi har ladet det forslag gå videre, og har så også sagt, at hvis det skal udmøntes, så bliver det efter en konkret forhandling med Idrætsrådet om, hvordan kan vi så gøre det på den bedste måde. Spørger man de lokale klubber, er der nok ikke en af dem, der mener, at de har overkapacitet. Nej, men det er nok rigtigt. Alligevel ser vi jo baner, der står tomme rundt omkring, og det kan der være mange gode forklaringer på. Men det er vi jo så ved at få undersøgt nu, og rent faktisk få målt op, hvad bliver banerne brugt, og hvad er den reelle belastning. Og før den ligger, mener jeg jo i hvert fald heller ikke, altså resultatet af det ligger, mener jeg i hvert fald heller ikke, man skal begynde at pille ved det. Så bliver det sådan lidt bedste bud, og så kan vi jo alle sammen rende rundt og kloge os, uden egentlig helt at vide, ja, det har du ret i. Hvem der har ret eller ikke har. Men det bliver altså Idrætsrådet, der skal tage stilling til det? Nej, de skal ikke tage stilling. Det er til syvende og sidst et politisk ansvar. Ja. Men de er jo vores høringspart i sådan nogle spørgsmål, så det bliver efter samråd med dem. Og så må de jo ud i deres bagland i fodboldklubberne og forhøre sig om, hvad der kunne være en farbar vej. Hvis det ender med at blive en del af det endelige budget. Det er jo ikke afgjort endnu. Der sker altså ikke noget sådan lige med det samme, og så må vi håbe, at de, der skal tage stilling til spørgsmålet, måske vil komme lidt oftere i fodboldklubberne, så de med egne øjne kan se, hvad der sker. Eleverne i Ådalens skole Syd skal til næste år flyttes til den nye udvidede skole af samme navn, men med betegnelsen Nord. Så er skolen i Oppe Sundby tom. Noget af det, der fremgår af kommunens økonomiske oversigter, er, at man regner med at sælge Oppe Sundby skole i 2017. Hermed ryger der 2 fodboldbaner, som landet har ligget i første omgang. Men dem, der er, skal vedligeholdes, og her husker vi en højesteretsdom for et par år siden, hvor Jetsmarks Kommune fik medhold i, at de ikke har forpligtelser i retning af at vedligeholde fodboldbaner, i hvert fald hvad angår kridtningen. Dengang understregede den daværende borgmester Ole Finn Jensen, at man absolut ikke havde tilsvarende planer her i kommunen. Men der er løbet meget vand i stranden siden da. Hvad mener et fremtrædende medlem af byrådet og fritidsudvalget om det nu? Jamen som udgangspunkt er den jo den hele tiden har været, at vi foretager den vedligeholdelse, vi har gjort. Jeg kan jo ikke love, at det ikke kommer til at ændre sig på sigt. Der er ikke nogen, der kan spå, og riget fattes penge, og vi kigger jo hele tiden på optimering af alle områder. Ja. Men lige aktuelt er det ikke det, vi har mest fokus på. Der skulle altså ikke ske ændringer på den front, i hvert fald foreløbig. En anden ting, som vi sikkert husker, er kommunens afslag for et par år siden til en FFB-anmodning om at støtte arbejdet med talenterne i den ungdomsafdeling, som trods alt tæller en 600-700 børn. I sidste års budget blev der sat 160.000 kroner af til elitearbejde i kommunen i år, og kroner 400.000 i hvert af de kommende år. Hvad må man forestille sig, at de penge skal bruges til? Ja, de står faktisk ikke kun til eliteidræt. De står i en såkaldt talentpulje, som skal dække hele fritidsudvalgets område. Det vil sige, det kan også være musisk eller teater eller lignende. Og i dag på udvalgsmødet tager vi stilling til i første omgang at gå med i et teatersamarbejde med talentudvikling for vores lokale teatergrupper. Så det bliver det, de første penge kommer til at gå til. Og så skal vi jo så have taget stilling til næste år, hvordan vi konkret vil udmønte de øvrige penge, om man skal kunne søge dem fra foreningernes side, eller om det er fra udvalgets side, vi vil udvælge nogle projekter og bruge penge på til idræt, spejder, kultur og hvad vi ellers råder over. Det vil altså sige, at FFB har en lidt større chance for at kunne få deres ansøgning igennem om deres talentarbejde. Der er i hvert fald nogle penge til at arbejde med det nu. Det havde vi ikke tidligere. Nej. Så på den måde, ja. Helt sikkert.
Ja, der var noget nyt, og det er altså kulturen og ikke idrætten, der får glæde af de penge her og nu. Det kommer også lidt bag på os, for vi troede, at det udelukkende skulle komme idrætten til gode. Nå, men sådan er der så meget. Håber, du er blevet lidt klogere. Den mulighed får du snart igen, når vi skal snakke OL-baner.